velsignede jul. Tænder stjernen i træet med glans i hvert øje. Når om våren vær fugl over mark under strand, lader stemmen til hilsene triller sig bøje. Vi elsker den danske natur og de gode gamle danske traditioner. og derfor stemmer vi Dansk Folkeparti. Er det en snengle? Ja, Fahid. Det er en dansk, hvid sneengle. Men som sagt, her i Dansk Folkeparti gør vi meget af at give de danske traditioner videre til de næste generationer, så de kan nyde landet på samme måde, som vi har. Hej, mit navn er Carsten. Her i Dansk Folkeparti går vi meget ind for, at dyr skal have et retfærdigt liv, ligesom os mennesker. Hej, jeg er lidt Mogens. Jeg er en mand, der har styr på mine grænser. Og hvis der er en grænse, jeg bare ikke synes skal overtrædes, så er det den danske. Hej, jeg hedder Fahid, og jeg er indvandrer. Nu er det Fred, og jeg stemmer DF. Det han sagde. Hvis du vil have et bedre Danmark, Alle dine traditioner er godt i behold. så gør som os og stem Dansk Folkeparti.